blonde. Til efteråret kommer der også rigtig meget blonde hjem. Og jeg har selvfølgelig fået kjolen hjem i den marineblå her med for. Den er rigtig fin med den synlige lynlås bagpå og med det 3/4 ærme. Marineblå fra extra small til XX large til 400 kroner. Den er også som en top, der ser sådan ud her. Sådan med langt ærme og foret i marineblå og sort fra extra small til XX large, så alle kan deltage. Jeg synes jo, det er dejligt, at vi sådan nogenlunde har haft en god sommer. Nu kan vi godt lige få, synes jeg i hvert fald, sådan lige et par uger eller tre mere. Det vil være dejligt. Fordi så kan jeg måske også komme på ferie til november eller sådan et eller andet. Men mange af mine piger har ferie, og det skal de jo også have. Men kan I nu hygge jer og have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer.